Velkommen til den her video om en slow juicer, og i det her tilfælde er det fra et koreansk firma, der hedder Kewings. Meget i denne her video kan bruges til andre Kewings modeller, også alle de tidligere modeller. Rigtig meget minder om det. Så kig du bare med, hvis du har en anden tidligere Kewings model. Meget bekendt er der 2 store firmaer i Korea, som egentlig laver alle seriøse store slow juicere. Det er Hurum og Kewings. Og jeg har lige siden jeg startede, har jeg haft Kewings-modeller. Dem, der er lodrette eller opretstående af hensyn til pladsen på mit køkkenbord. Her er nogle tidligere modeller. Jeg har haft en, der minder om 6.000 og 6.200. Og min forrige, det var den her 9600. Dem har jeg givet væk. Og den, jeg har købt lige nu, den hedder Revo 830, fordi den har et separat rum til at proppe nogle bladselleri-stængler ned i. Det ser vi om lidt. Den minder meget om en anden model, der hedder Auto 10, og den har bare i toppen et meget stort 3 liters rum, hvor man kan proppe alt muligt ned i. Den fås i forskellige farver. Her kommer der lige en kort billedkavalkade. Den varer en 15-20 sekunder. Denne her juicer er i den tunge ende. Det vil sige, de er både tunge og dyrest og bedst. Denne her sag, den vejer altså noget. Jeg kan ikke huske, det bliver nok i nærheden af 8-10 kilo. Her der sidder tænd- og slukknappen. Denne her, der kører den normalt rundt, og her, eller jeg kan sige forlæns, og her kører den baglæns. Og det er meget smart, hvis der går lidt kluder i det, eller noget sidder fast, så kan man køre kværnen baglæns. Det ser vi senere i videoen. Det næste, det er den nederste holder, eller den nederste del. Hvis vi kigger her indvendigt, her den kommer ned over selve motoren, der drejer kværnen rundt, det ser vi om lidt. Her kommer så saften ud. Sidder sådan en lille tap, man kan lukke. Det er meget smart. Og her der kommer pulpen ud. Det har de arbejdet med i mange modeller, med at lave den her åbning bedre, så det er lettere at rengøre den. Og hernede kan du se et hul. Pulpen bliver presset derned og kommer så ud. Kommer den ud her, og det er sådan set, det er den vanskeligste del at rengøre. Det er der, hvor det sidder, hvor den kommer ud. Du kan høre, der gik den lige klik. Hvis man lige drejer rundt, så kan man lige dreje lidt frem og tilbage og mærke, at den sidder rigtigt. Jeg plejer altid at lukke den der. Det næste, der kommer, der er ret så vigtigt, det er en beholder med en rustfri stål, både der og der. Og jeg drejer lige rundt, du kan se, at den er ret ens. Og hernede, hvis vi kigger godt efter, så er der et hul hernede, hvor pulpen bliver presset igennem. Eller et rødt mærke her. Og her på den her, der sidder også et rødt mærke. De 2 ting, de skal matche. Men først, så skal denne her ned. Den drejer også rundt, og den har så nogle plastikflapper her, der kører ind i denne her. Den tager fat i det, der eventuelt sidder ude i kanten af den her beholder. Så tager du den her og sætter den ned i. Sådan her klik. Det røde mærke her, det skal matche det røde mærke, der er her. Så det røde mærke her, det matcher det røde mærke her. Så kan man mærke, at den går i hak. Jeg kan lige prøve, så du kan høre det der. Du kan dreje den lidt rundt, og så går den i hak. Så er der en kværn. Den er så lidt speciel på den her model 830, fordi der sidder sådan noget hak her, og den er så beregnet til at skære gulerødder, bladselleri og sådan nogle andre i stykker, når man propper dem ned i lange stænger. Det ser vi lidt senere. Den kommer så ned om selve motoren. Der fik jeg den i hak, og ligesom at mærke, at du har fået den ordentligt ned, så kan du dreje den lidt rundt. Så begynder det hele at dreje. Så er du klar over, så sidder den rigtigt.
Så kommer vi til den øverste del, øverste beholder. Den er lidt speciel på denne her model. Tidligere der havde de lavet sådan set bare, at der kun var et hul her. Et stort hul. Nu har de lavet et specielt æblehul eller andre ting, og så har de lavet en til gulerødder og bladselleri separat for at optimere det. Så da jeg lige nu for nylig er startet på at følge den medicinske seer Anthony William, så købte jeg denne her ting, og det må jeg prøve, fordi jeg juicer bladselleri hver morgen. Men du kan lave utrolig mange forskellige ting med den her. Så det er der mange forskellige videoer og receptbøger og sådan noget om. Men se her øverst, der sidder så en lille klik-klak. Så kan du låse den her, så man egentlig kun kan proppe noget, jeg ved ikke. Det der hul, det kunne jeg godt have tænkt mig, det var noget større, men det er det så ikke. Så skal den sættes på, og der kan du se, der er et par mærker her, de 2 mærker. Og den der hvide, den skal flugte med den røde. Ja, der var jeg ret heldig. Jeg fik den ned sådan i første hug. Og så når man drejer den derover, så sidder den rigtigt i spænd. Jeg vil lige se, om jeg gør det igen. Jeg tager den ned. Så de der 2, de matcher. Og så drejer man den. Der giver det et lille klik. Så matcher de 2. Nu er den kører klar. I den her video, der fik jeg desværre brugt noget af sellerien, inden jeg lavede det sidste stykke, så det blev ikke til så meget saft, men normalt så har jeg et bund på en 500-600 gram, og det bliver til et rimelig stort glas saft.